Jesper, for første gang i lang tid, så får I en hel uge til at forberede jer op til en ny kamp, og I har da fået to fridage i træk af trænerteamet. Hvad er sådan to fridage blevet brugt på? For mit vedkommende er det blevet brugt på at slappe af og være sammen med familien. Ordne en masse praktiske ting derhjemme. Og så er jeg også ude at sælge fodbold med faktisk sjovt nok en af vores kommende modstandere, Mikkel Rygaard, som hvor vi han kom forbi en tur, og vi tog ud og så Silkeborg mod AGF. Så jeg hygger lidt med min gamle holdkammerat og fået slappet godt af. Ja, Mikkel Rygaard, en af dine gamle holdkammerater, og han spiller i Nordsjælland nu, som var din gamle klub også, eller er din gamle klub. Er det lidt mere specielt for dig, at jeg skal møde et gammelt hold, du har spillet lige før? Ja, det er det. Nordsjælland betyder utrolig meget for mig. Jeg har været der i rigtig mange år, og det er ligesom der, jeg er blevet uddannet, kan man sige. Og jeg kender en masse gode folk der. Så jo, det er specielt, og det var selvfølgelig specielt at komme hjem fra udlandet og så møde dem de første par gange. Det var selvfølgelig med lidt nerver på og så videre, men nu er der også sket rigtig meget på de år, der nu er gået, og mange unge spillere er kommet frem på deres hold, så det er også et meget anderledes hold end dengang jeg var der. Så selvfølgelig det er aftaget lidt, men selvfølgelig er det specielt, fordi det er en klub, der betyder rigtig meget for mig. Og hvad forventer du dig opgøret imod FC Nordsjælland? Jamen, jeg forventer et sprudlende opgør med ja, to angrebsrive i hold, ikke? Vi ved, at Nordsjælland er sindssygt offensiv, sindssygt god på bolden, og virkelig nogle gode unge spillere, de har, som virkelig kan spille flot fodbold, og i den her sæson har scoret sindssygt mange mål, som os selv. Så ja, det er en rigtig fed kamp, og vi glæder os sindssygt meget til at tage imod dem på hjemmebane igen. Det seneste opgør blev en 3-0 sejr på hjemmebane mod AaB. Det var dit 10. clean sheet i den her sæson. Hvad skal der til for, at vi kan få nummer 11 mod Nordsjælland? Vi skal i hvert fald lukke ned for deres hurtige offensive folk. De kommer til at være på bolden, de kommer til at dominere kampen i nogle perioder, og der skal vi så selvfølgelig vise, at vi har en god base, et godt forsvar og arbejder sammen og for hinanden. Og så ved vi, at vi også godt kan man sige, lukke ned for dem, og det gjorde vi også, synes jeg, rigtig godt i sidste kamp på hjemmebane mod dem i selve grundspillet, hvor vi sådan fysisk overfaldt dem og kom rigtig godt fra start. Men der så vi også, at hvis vi giver dem lidt plads, så er de sindssygt gode til at finde huller og kan score ud af ingenting. Så vi skal selvfølgelig virkelig være opmærksom på deres offensive kræfter. Og vi ved jo, at Asante og en Amon, som er kommet tilbage, er afsindig hurtige. Så der er en masse drenge, de kan spille på. Og så får vi tilbage til Rygaard, så er han jo en af deres nye spillere, som kan kræver noget på egen hånd og lægge nogle gode afleveringer, så de har en masse strenge at spille på. Ja, sidst vi mødte dem, der vandt vi 2-1 over på Wright Stream Park. Hvor meget kan vi tage med fra det opgør af? Ja, selvfølgelig kan vi tage billeder frem og se, hvad gjorde vi godt i den kamp, og det ved jeg, at vi vil gøre her i løbet af ugen, og ligesom tage nogle af de fokuspunkter ud der. Bruge det som en slags motivation til kampen, og så kan man sige, at det er jo på vores hjemmebane og måske lidt andet setup end på deres kunstgræs. Så jeg ser helt klart, at det er et lidt andet opgør, men vi kan sagtens bruge den kamp og pille sekvenser ud, som vi skal gøre lige så godt som sidst.